dig, der gerne vil være mentalt stærkere. I denne lille video vil jeg dele en øvelse, som jeg rigtig ofte laver med de virksomheder, som jeg hjælper i forhold til at udvikle sig. Og øvelsen den hedder, hvad kendetegner en god kollega? Og det er rigtig, rigtig interessant, når jeg beder hver enkelt medarbejder i teamet eller virksomheden om at skrive de fem vigtigste egenskaber ned hos en god kollega. De giver nogle dybe, overraskende og enormt energifulde samtaler, og man får et nyt perspektiv på ens kollegaer, og hvad det er, der er vigtigt for dem for at være en god kollega. Så hvis du skulle vælge 10 sætninger, eller måske nærmere 10 ord, som kendetegner dig, når du er den allerbedste udgave af dig selv, hvad vil der så komme til at stå? Og det kan være din værdi eller dit fundament for din adfærd og dit mindset måde at tænke på. Og så kan du lave øvelsen og så vælg en af egenskaberne ud i den næste uge, de næste 7 dage, og så virkelig prøve at give den masse opmærksomhed og have fokus på det. Og se, hvad det gør ved din livsglæde og din mentale styrke, men også hvilken respons du får fra omgivelserne. I den næste uge kan du så vælge et af de andre ord, som du har skrevet, og igen have fuld fokus på det. Prøv det af. For dig, der gerne vil være mentalt stærkere.